så er vi 18 markspillere, og vi er 2 målmænd. Og så kan vi diskutere, om vi måske kun er én her. Men i hvert fald er Lasse og Frederik. Frederik, som har trænet med os og starter op her nu her. Kommer fra Brøndby 2019 hold, og gjorde det også rigtig fint. Så der er sådan lidt åben kamp med Lasse og ham om, hvem der skal stå, og de har ikke helt truffet beslutning nu. Det gør så måske en lille smule lettere for mig, som siger, at det er ærgerligt for Lasse. Helt taget for os alle sammen, at hvis vi kun har én målmand, men det ser ikke så godt ud, hvis vi er tvivlsomt i hvert fald, at man kan stå den første gang. Så vi har sådan bøvlet lidt med lidt småproblemer, lidt overbelastningsskader måske, og har også gjort, at vores resultater, som siger, træningsmæssigt, har været sådan lidt op og ned. Synes jeg, at det blev bedre og bedre her de sidste par kampe, men i hvert fald er der en lykkelig kamp første halvleg, som var rigtig skidt. Der er også Egedal-kamp, hvor jeg ikke er så stolt af, som jeg heller ikke synes, vi spillede super godt. Men ellers så synes jeg, at vi har fået stabiliseret vores forsvar. Vi står godt i defensiven, og vi har også ind imellem på siden og okay fodbold, synes jeg faktisk. Så det har været sådan lidt op og ned, lidt gode ting, og især her på det sidste på gode kampe. Og i dag, ja, altså det er banen og som siger, det er nye spillere, og det bliver sådan en bøffer-loss-kamp og vinde en anden bold. Og ikke ret meget spil. Jeg tror, der er en enkelt eller to chance i hele kampen. Altså. Hvis vi snakker lidt målstikken og sådan noget, så er det jo sådan lidt afhængigt. Altså, jeg har med vilje ikke vil tage en masse seriespillere og alt muligt. Bare en masse, der ringer og skriver, om de vil komme til prøvetræning. Og det har været sådan lidt med vilje, og så de skal have noget kvalitet, når de skal komme ind. Og jeg synes egentlig, at den trup, det hold, vi har, skal udvikle sig og kan blive endnu bedre. Så er det med vilje, at vi prøver at spille det hold og den trup sammen. Og ikke vil tage en masse ind. Det er klart, hvis der er en, der lige kommer med, som har noget kvalitet, så er vi interesserede. Men det handler også om økonomi, og den har vi ikke for meget af. Det må vi også erkende, at vi ikke bare kan udhænge spillere. I hvert fald ikke på nuværende tidspunkt. Jeg er meget glad for, at vi har fået skrevet kontrakt med Stage og også Andreas Østenkær på længde. Så der er nogle de bedste spillere fortsætter, det er jeg meget glad for. Og det er det vigtigt at få spillet vores hold sammen, det tror jeg. Så skal vi lige supplere med lidt enkelte spillere hen ad vejen, så kan det blive et rigtig godt hold. Mellem 4 og 8 håber jeg på, og det kan godt være så, hvis vi bliver ved med at få en masse skader, og vi måske skal ændre vores målsætning, men lige sådan, det ser ud nu, så forventer jeg, at vi bliver ved med 4 og 8. Der er 6 point op til 4. plads, der er ikke så langt ned til 8. plads, og der ligger et hold der, som vi skal ligge og bøvle lidt mere, tror jeg. Hver eneste bold, altså på den måde, man som personligt skal sige, at det er i dag, eller nu her, skal jeg vinde den her fodboldkamp. Jeg skal også vinde den duel, der kommer næste gang. Det kan godt være, at jeg lige har tabt en, jamen så skal jeg vinde den næste, jeg skal vinde næste. Jeg skal prøve at komme fri min mand, eller jeg skal prøve at komme til det indlæg, der kommer næste gang. Altså man på den måde sætter sig nogle mål, og det gælder jo, kan sige, at sætte sig mål. Det er for os alle sammen, om det er arbejdsmæssigt, eller hvad det nu er. Så har man nogle langsigtede mål, og man har også nogle kortsigtede mål. Karriere. Så det er vigtigt for os, at man på den måde tager ansvar for sig selv. Og ellers vil jeg sige også, at vi har jo lidt udfordringer, og det jeg tror, vi får lidt svært, hvis vi ikke får kommunen i gang. Hvis vi skal rykke os endnu mere, så skal vi sgu nok have lidt bedre forhold. Nu har vi fået okay, men det kan være omklædningsrum, det kan være styrkefaciliteter, det kan være pasning af banen, så videre, stadion og så videre, som jeg ikke er helt tilfreds med de betingelser, der bliver givet os. Hvis man kigger på Københavns Kommune, og kigger på, hvor mange elitefodboldhold de har, så er der ikke ret mange. Så kan vi diskutere, om der er brændt sig elitehold, men det er hold i Københavns Kommune, der er øverst. FCK, det er fra ekspert. Vi har haft den mildeste vinter i 100 år, tror jeg. Altså, der har været en uge med sne. Og alligevel har vi en bane, som kun skulle bruges til vinter og efterår.
og jeg spørger så for en måned siden, om vi ikke kan begynde at træne på den bane. Det kan ikke lade sig gøre, fordi så kommer der ikke ekstra græs. Den bliver kun brugt. Vi skal jo ikke bruge den om sommeren, og jo, den bliver brugt om sommeren også. Jamen, så ikke bare sprøjte græs ud, altså frø, så kommer det vel for fanden græs i løbet af året. Nej, det bliver for meget stil, så vi har kun her den sidste uge fået lov til at træne på græs, og selvom den kun skal bruges og skal ødelægges. Der er mange af de andre hold, der har trænet på græs i tre uger nu. Så. Jeg hørte det for mig, eller? Nej, men altså, det tror jeg bliver tvivlsomt. Der bliver også nok en ny struktur. Der bliver noget forslag fra, som nok bliver vedtaget med at få lavet revisionerne op. Oprykningen næste år, den bliver svært. Men det er ikke svært, altså. Nej, det er det ikke. Altså, det kommer lidt an på, hvad vi får spillere. Jeg vil sige det på den måde, at den trup, vi har nu, der kan vi ikke spille om oprykningen med nogen, tror jeg. Men, altså, på enkelte, og så selvfølgelig, der er vi mange gode spillere, der er nogen, der udvikler sig. Ikke oprykningen, tror jeg. Og 1-4-4-2, og vi kommer til at veksle lidt med det i defensivt især. Har vi jo haft vores udfordringer i 3-5-2, nu er det ikke. Det har så også givet os en fordel, synes jeg, især på hjemmebane. Vi har offensivt produceret rigtig mange chancer i vores 3-5-2, men det har gjort, at jeg er ikke så meget for personlige fejl, altså hele tiden at pege på det. Fordi det handler om, at man skal gære sig ind fra hinanden. Hvis det er en, der laver en fejl, så skal der være en anden til at overtage sådan ting. Så det der med at sige personlige fejl. Men det har altså kostet os nogle mål, at vi ikke har haft opbakning nok fra hinanden i vores 3-5-2-system. Så derfor har vi brugt noget tid til at spille defensivt 4-4-2. Og så kommer der nok mange kampe til at se, at vi kan spille begge dele, altså spille defensivt 4-4-2. Så synes jeg især her de sidste 3-4 kampe, har vi stået godt i vores video. Jeg glæder mig til. Og hvis det bliver bedre, så får du en.